Hej og velkommen til How to make a papirsfly. Vi starter med at bare have alt vi skal bruge, det er bare et papir, og så bare folde en hel masse gange. Så vi starter bare nu. Først starter med at bare folde papiret til midten. Sådan her. Prøv at folde det så lige som muligt. Så tager vi foldet ud igen, og så gør vi sådan her. Folder de her hjørner. Top her. Begge hjørner. Så jeg prøver at gøre det så lige som muligt. Så folder vi den igen. Sådan her. Og så tager vi op før. Lige som muligt igen. Og så det er den sidste. gør vi sådan her. Vi folder det indad igen. Men vi skal faktisk folde den her. Og sådan her. Så tager jeg sådan papirfly og folder den midt på. Så... Nå ja, det er rigtigt. Ja, det er lidt rigtigt. Den skal også være der. Jeg skal være indført det. Og det skal I også gøre med den anden. Så det var den helt fed. Jeg skal prøve at se. Det der, hvor nogen siger noget. Sådan der. Og så holder det bare ringerne ud, og så har I fandme et papirsløb med blå striber på, og det er fandme godt. Så det her, det er så det færdige papirsløb, som vi kan se, og så vil jeg lige demonstrere, hvordan det flyver. Det flyver faktisk rigtig blot. Lad os lige se, hvordan det flyver. Og det fløj bare derudad, det var helt sådan.